Grunden til, at jeg søgte som administrationselev herude, er, at jeg godt kan lide, at der er en spændende og varieret arbejdsdag, og man bliver udfordret på den ene og den anden måde. Til daglig sidder jeg og bog for alle vores kredser og fakturer, hvor både krednoter og fakturer snakker med kunder i telefonen. Det er Christina. Hej. Lige nu er jeg med i dag. Kan jeg bruge et laptop? Jeg er selvfølgelig mest på kontoret, men jeg snakker også lidt med montøren eller ude på lageret. Fordi for fakturer, hvor der ikke er en følgeseddel til, eller der er en speciel pris, så skal jeg jo høre, om det er den rigtige, der er aftalt. En af de her ekstra arbejdsopgaver, jeg har, det er, at jeg skal tjekke den tid, montøren har ude ved kunden, om det er rigtigt nok, han har haft de 2 timer. Hallo. Hej. Jeg skal bare lige høre i fredags, om det er rigtigt nok, du havde en middagspause. Og jeg kan godt lide, at herude, at man får en masse arbejdsopgaver tildelt, og de har et stort ansvar til indholdet. At man får lov til at prøve det, man gerne vil. Et nyt og spændende projekt, som vi starter med, det er, at vi skal bruge iPads i stedet for de store computer. Så for alle vores prislister på nye og brugte maskiner, de skal ligge som app. Jeg vil ikke mene, det er nødvendigt at komme på landet for at være elev herude. Altså, man lærer jo, de er gode til at lære en ting, og jeg ved det heller ikke altid, da jeg startede. Men altså, de er gode til at fortælle en om alle de ting. Når vi ansætter en elev her i huset, så går det utrolig meget i snak lige i starten, for at høre efter, om eleven brænder for det her. Vi får det, og vi ser om det, for jeg skal jo nemlig lige have styr på prisen. Der er altså rigtig mange karrieremuligheder i vores branche, det er det altså. Vi er inde i hele organisationen, er inde i en kæmpe generationsskifte. Og hvis man vil være i den her branche, så er det en utrolig spændende udvikling, vi kommer ind i, så der er utrolig mange muligheder. Og dem, der kan bevæge sig i den her branche her, de er jo sikkert arbejdet langt ind i fremtiden. Jeg vil gerne anbefale andre unge at ind ved maskinhandlerbranchen, der sker så mange nye og spændende ting. Der sker en masse, og det er ikke kun gylde.